Hej folkens, og velkommen tilbage til BF Lifestyle. Vi er tilbage i garagen, og som I kan se, så er der en BMW herinde i stedet for. Viberen, den er nemlig til service. I dag er en lidt speciel dag igen, for tro det eller ej, men jeg har købt mig en Dodge Viber mere. Og den skal vi ned og hente nu, så lad os komme afsted. Så er vi her, hvor vi skal hente Viberen, jeg vil ikke vise den til jer, før den holder hjemme i garagen. Så det jeg gør nu, det er, at jeg kører den her Viber herhjemme, stiller den ind i garagen, og så får I den at se. Hej folkens, så er vi tilbage hjemme i garagen, og det jeg står og kigger på lige der, det er faktisk den nye Viber. Men jeg tænker, at vi går udenfor. Jeg åbner porten. Porten kører op. Og så får I den nye Viber at se. Så er vi på vej udenfor og om til garageporten. Så glæder jeg til at se den nye Viber. Hold kæft, hvor er den fed. Hold nu kæft. Som I kan se, så er det en lille miniudgave af en Dodge Viber. Så nu der har vi ikke kun én Viber, vi skal lave, men vi har to. Og min plan er altså at lave en kopi, sådan til at de ligner fuldstændig hinanden. Så det er også en af de projekter, som vi kommer til at følge her på kanalen. Husk at subscribe, like mine videoer, for der kommer meget, meget mere. Vi skal snart op og hente Viberen igen. Den er ikke hjemme lige nu, fordi den er til service. Fældene til Nissan har jeg lige snakket med maleren om, at han måske får dem malet inden et par dage. Og så skal vi også have hentet dem og have dem på bilen. Og så kommer bilen til at stå helt sort. Jeg glæder mig ekstremt meget til at se, hvordan det look, det kommer til at se ud. Det er faktisk et look, jeg har ville have på den bil her i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har altid egentlig drømt om at prøve at have en bil, der bare var helt sort. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve at få de fælde her hjem og få dem på bilen igen. Så snart vi har gjort det, så tager vi bilen ud, og så laver jeg en lille video til jer, så I også kan se, hvordan det ser ud. Husk at subscribe, like mine videoer og følg med. Vi ses.